færdig med den. Fordi jeg kan ikke se kampen. Det er færdigt! Åbn en. Det er færdigt! Bare fokus på 10 gode aftræk. Ja. Det er færdigt! Du har start på 10, så vil du have rundt. Bare mig, der Bare flyttet væk og back på en gang. samtidig. Men så vil jeg sekseren. Jeg synes ikke, jeg har noget godt holdpunkt på sekseren. Jeg kan ikke se den med mine bare øjne. Nå, Jeg peger bare lidt til højre, ja, det gør jeg og også. så bliver jeg nødt til at scanne. Det er færdigt! Jeg ved bare, jeg kan se cykleren. Jeg kan se den der. Ja, det er lidt midt i. Cykel lige midt i. Det er færdigt! Jeg gør det selv. Det er færdigt! Altså, det kommer an på, hvor god den er, det spiller. På en tankstand, der er det ikke sådan. Der handler det om at følge rigtig godt rundt om det der hjørne der. På et sport til den anden, der føler jeg. Altså, alt er sådan nogenlunde flat, så jeg ved, jeg bare kan lægge. Færdigt!